Dette er en kortfilm, jeg lavede, da jeg var 12 år gammel. To activate the English subtitles, click on the subtitles button on YouTube. Jeg har lige et telefonopkald, jeg skal lige tage. Er det okay? Ja, det er okay. Sådan, hej. Hvem er det, der ringer? Oliver. Det er trist, men vi er nødt til at sige, at din bror er død. Aha. Hvem er det, der ringer? Sådan virkelig god joke. Er du seriøs? Nej, det er ikke en joke. Den der var seriøs? Ja, desværre. Hej. Hvad siger du? Er det okay? Er det okay? Vi har en basketball. Okay. Fedt bold, ikke? Ja. Godt. Shit, jeg har fået et telefonopkald. Jeg skal lige tage den. Ja, okay. Ja, Okay. Okay, så hvorfor ringer du? Hello, Mr. Oliver. Nå, okay. Sådan, hvorfor kender du mit navn? Because I know you. Nå, okay. I have a few questions, Mr. Oliver. Lad os have et par spørgsmål. Godt. Hvad for nogle spørgsmål? Quiz. Who killed people in Friday the 13th? Okay, det var... Var det ikke Camilla Vorhe? Correct, Mr. Oliver. Ja, tak. Ja, det var rigtigt. What was the t-shirt Freddy Krueger wore on Nightmare on Elm Street? Rød og grøn. Nej, jeg tror, det var rød og sort. Incorrect, Mr. Oliver. Det var I'm going forkert. to be seeing you very Hvorfor soon. se mig snart? Hvorfor ringer man op? Sådan, jeg ved ikke rigtig, hvem det var. Det var bare en creep eller sådan noget på telefonen. Ja. Men sådan. Hvor lang tid tror du, der er tilbage af frikvarteret? Jeg ved det ikke. 10 minutter eller 5 minutter? Ja, der er sådan 5 minutter igen. Ja, jeg tror ikke. Fantastisk, det er fantastisk. Ja, det er sjovt. Bold. Ja. Shit, vi skal op. Ja. Hej. Oh my god, det var helt sindssygt. What the fuck? Han var bare splittet op af den. Jeg tror også, vi skal hjem. Sådan, jeg skal den her retning. Skal du ikke den retning? Ja, jeg skal hjem det. Okay. Oh my god. Ja, jeg skal Okay.
Godmorgen nu. Ja, godmorgen. Oh my god, kan du huske, hvad der skete i går? Ja. Jeg sov, jeg kaster hele tiden op. Jeg synes som om, oh my god. Hvad fanden skete der med dig? Jeg ved ikke. Shit, vi skal ud i frikvarteret igen, det bliver ikke sjovt. Skal vi tage basketbolden? Ja. Okay. Synes jeg så noget. Sådan, jeg kunne ikke finde basketbolden, og jeg kunne ikke følge fodbolden til sporten. Så vi kan spille genvej. Ja, det kan vi Jeg giver dig 20 sekunder, bare løb væk. 20 sekunder. 1, 2, 3, 4, 18, 19, 20. Jeg kommer og finder dig! Vi skal bare stoppe din blødning. Okay, godt. Au. Så jeg kommer til at overleve? Ja. Godt. Er du okay, Oliver? Ja, det var bare en lille skam eller sådan noget, gjorde lidt ondt, men jeg tror hellere, jeg må gå hjem. Jeg kommer igen i morgen. Okay. Vi ses. Jeg håber, du får det godt. Okay. Godmorgen, Oliver. Jeg skal lige gå ud. Fuck syg. Okay, så jeg satte kameraet der. Okay, det er godt et kamera. Godt en kamera. Oh my god! Nej, du må ikke sige det. Nej, fuck! Surprise, Oliver. Nej, du kan ikke... Du kan ikke være min bror, han er død! Kan du gætte, hvad jeg også er? Andet end din bror? Jeg er The Speedy Man, for fuck's sake, jeg er en helt, eller det er jeg ikke helt. Du kan ikke... Emily, du er The Speedy Man. Han er ikke en fucking helt. Du gættede, hvad jeg var død, ikke? Din fucking idiot! Jeg døde ikke. Jo, den der krop, de fandt. Lidt makeup, så ligner du mig. Fed stemme, Oliver. Jeg altid havde dig.
det 12? Hvad er dit problem? Der er nogen, der så. Jeg er virkelig Skolen. Vi sender nogen ud lige nu. Jeg kender ikke, hvem orderen er. Nå, det gør jeg. Send den her besked til mine forældre og mine venner. Please. Fortæl dem. Jeg elsker dem. Og moderens navn er... Den kortfilm, du lige så, det var en film, der hedder The School Massacre, jeg lavede, da jeg var 12 år gammel. Det er en part 2 til en film, jeg lavede, da jeg var 11 eller 12, der hedder Historien om The Speedy Man. Og alle andre end mig, der har været med i den film, er blevet blødet ud, fordi de ikke ville være med i det. Og deres stemmer er også blevet ændret.